Så er det anden dagen for afvikling af fodboldskole i Alslev, og der er fælles fotografering. Og det er noget af en opgave sådan at få 78 rollinger op autoriseret, men det skal simpelthen nok gå. Det er jo rutinerede trænere og ledere, og hver er fornem. Og det er jo en god ting at få et foto frem af alle deltagerne. Og Jesper er i fuld gang med at sørge for, at alt går, som det skal gå. Det er snyd! Kevin! Er klar?